det er meget mere end bare en rejse, man kunne tage selv. Ja, det er virkelig tydeligt, at man oplever noget, man aldrig nogensinde ville kunne opleve, hvis ikke det var med Gerlev. Altså, fordi man kunne mærke, at Gerlev havde nogle kontakter, sådan så at man kunne komme hen til noget af det, der virkelig gav mening. Så i stedet for at tage ud i verden og opleve det, som folk oplever, så går man ud, og så har man nogle mennesker, man følger, som kender det rigtige. Så det, man er interesseret i at finde. Vi har vores fællestur, hvor vi alle sammen tager afsted, og det giver noget rigtig fedt. Man får virkelig et andet fællesskab, når man kommer hjem fra sådan en tur. Og så har vi vores hovedfagsrejser, hvor vi går i dybden, hvor vi alle sammen på hovedfagene tager ud og nørder de ting, som vi rigtig gerne vil. Når alle putter en smule energi i en fælles pulje, så sker der bare noget helt fantastisk. Helt fantastisk.